Kom ind for. Ja, tak. Det er sgu meget pænt af dig at sove her i nat. Du er en sand ven. Ja. Kom ind for. Okay. Du kan bare sætte dig der. Okay, tak. Jeg går ud og lære mig noget. Ja, okay, tak. Hvad, har du brug for hjælp til et eller andet? Jeg har brug for hjælp til os. Fandens da! Er der noget galt? Men jeg glemte bare at putte salt i. Kan du ikke bare gøre det nu? Nej, jeg har sådan en spirrækkefølge, du. Nå, det er det. Er maden allerede færdig? Det gik stærkt. Oh shit. Skal du slet ikke have noget suppe? Nej, jeg er på kur. Den suppe ser sgu da god ud. Den ser sgu da mindst lige så god ud som den suppe, jeg lavede på kokkeskolen. Ja. Det var godt nok et tæt race. Det skulle næsten have været dig, der vandt den pris. Ja, det skulle du. Ja, men du må jo klare dig godt der ved Noma der, men skal vi ikke spise nu? Jo, hvem kunne have vidst, at vinderen ville få et job på Noma. Men nok om min succes. Lad os spise. Skål! Nå, men nu vil jeg altså smage en suppe. Du ser, hvor du ikke vil have et æble. Du kunne godt trænge til at tabe det lidt. Ja, den er god leg. Den her suppe ser ikke så fed ud. Jeg fatter ikke, du ikke vil have noget af den. Men halvdelen af det er fløde. Ja, jeg vil godt trænge til lidt superkrop. Se, det er en stor æderkop. Ja, nok med de her prisen. Jeg er altså sulten. Stop. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Nej, det kan du godt nok ikke. Den er blevet værre siden sidst. Vi er klar.
Nej, det kan jeg godt nok ikke. Forfra! Jeg kigger hen. Yes, hvor de... Ja, der kigger 10 stille af en ødelægger det her ens optagelse, der er. For helvede, man. Man kan lige stoppe det her. Hvor er jeg pakket? Oh yeah, Zellzão, yo, macaron, yeah, macaron, no. Pisse, til at filme. Oh.